Alt musikken til filmen, den er optaget primært i Ravnebjerg Kirke på Fyn. Så det var ligesom, satte det ligesom som dogme, at al musikken skulle indspilles der. Alt skulle være improviseret. Der skulle ikke være skrevet noget på forhånd. Så al musikken er små stykker af improvisationer, jeg så har sat sammen. Det, jeg tror, jeg prøvede at skabe gennem orglet, det var at finde ind til Janniks indre verden. Med alle de små bitte lyde og knirkner og sådan noget, der kan være i et orgel. Og samtidig imitere lyden af noget natur på en måde. Hjemme hos min søster, hun går amok, hvis jeg smadrer hendes dør. Jeg kan have nogle dage, hvor det er så slemt, at hvis jeg taber en køkkenrulle, så begynder jeg at kaste med alle mulige andre ting og slå hånden i bordet. Der er også hul i min dør derinde, fordi jeg tager